Så vi skal lave en film om livet. Nogle af jer har nogle idéer? Jeg tænker på familien, når I siger livet. Altså, det er en god idé, men vi kan heller ikke rigtig sådan vise videoer af familier i sådan flere minutter. Det bliver bare mega kedeligt. Vi kunne lave en kærlighedsfilm. Ej, det er sgu nok for klichéagtigt. Hvad med venner? Det har meget sådan med livet at gøre. Det er godt at have venskaber. Kunne man godt, men der er ikke rigtig nogen konflikt i. Så. Vi kunne lave noget om nogen, der mister livet. Eller sådan om en, der mister nogen, som de holdt af og skulle leve videre uden personen. Ej, det bliver da for trist. Der er mange problemer i livet. Vi kunne lave noget om det. Ej, der er ikke nogen, der gider at høre på vores problemer. Helt ærligt. Hvad med en film om de forskellige måder at leve på? At leve eller at overleve? Det er spørgsmålet. Det bliver måske for kedeligt. Hvad med, at vi laver en gyser? Vi kunne lave den her på gangen. Nej, det passer ikke ind i temaet. Altså, hvis vi vil have noget originalt, så kan vi jo lave en film om meningen med livet. Det tror jeg ikke sådan, der er andre, der laver. Jo, det kan vi godt. Men hvad er meningen med livet? Det skal vi ligesom finde ud af først. Det er rigtigt. Hvad synes I? Det ved jeg sgu da ikke. Det er at leve livet. Meningen med livet, det er, at man bliver født. Og så, når man dør, så bliver man til gødning. Ej, okay, eller det jeg mente, ikke? Det var, at man skal føre sin generation videre. Og så skal man bygge ting. Og så når man dør, så spiser billerne der. Ej, det hun lige sagde, det minder mig sådan om, Løvernes Konge. Fordi, altså, kan I huske sådan, Mufasa og Simba, de går ligesom sammen. Og så siger Mufasa sådan til Simba, at de spiser antiloperne, men når de så dør, så bliver de til græs, og så spiser antiloperne til græsset. Sådan, hvis det giver mening. Ej, jeg er blank. Hvad fanden? Hvad med, at vi bare laver en film om det her? Og helt seriøst, altså prøv lige at tænke på det. Vi har mødt et problem. Vi aner ikke, hvad vi skal lave for en film. Og det her vil jo være en løsning. Det vil jo være en løsning på konflikten og løsning på problemet. Og i bund og grund er det jo egentlig det, livet handler om. Det er jo bare at løse alle de problemer, vi støder på.